Hjertet er en af de vigtigste organer i kroppen. Selvfølgelig er de alle vigtige, men hjertet transporterer blod rundt i hele kroppen og sørger for, at hele kroppen får ilt, så vi ikke dør. Hjertet er placeret lidt til venstre ved brystet og er beskyttet af ribbenene. Den er cirka på størrelse med en knyttet næve. Hjertet består af 4 hjertekamre, 2 forkamre og 2 hovedkamre. Forkamrene kaldes arterier, og hovedkamrene kaldes hjertekamre eller ventrikler. Hjertet er delt op i en venstre og højre del. Højre del leverer blod til det lille kredsløb, og venstre leverer til det store. Hjertet pumper året rundt og holder os i live. Blodet er væsken, der transporterer ilten ud i kroppen. Blodet består af 55% blodplasma, 43% røde blodceller og 2% hvide blodceller. De røde blodceller indeholder proteinet hemoglobin, som binder oxygen i lungerne og transporterer det til cellerne, hvor det afgives. De hvide blodceller er en vigtig del af kroppens immunforsvar, som hjælper med at nedbryde dårlige stoffer og bakterier i kroppen. Blodplasma er en gullig væske, der sammen ilt hjælper med at transportere vitaminer og næringsstoffer ind og ud af kroppen efter behov og mangler. Inde i kroppen foregår der 2 kredsløb. Det lille kredsløb starter i munden eller næsen, når vi suger luft ind. Det går ned i luftrørene og ud i bronkierne. Bronkierne er små forgreninger, der gør det muligt at overføre luften til blodbanerne og videre ind i hjertet, for at blive pumpet ud gennem aorta, som er kroppens største åre, der fører blod ud gennem små forgreninger og ud i kroppen. Det lille kredsløb eller lungekredsløbet starter i højre hjertekammer, hvor det afiltede blod føres til lungepulsåren, der deler sig til venstre og højre lunge, hvor blodet bliver ført ud i de små blodkar, kaldet kapillærer, og arterioler, hvor ilten fra lungen bliver opfanget og blodet føres retur til hjertet. Denne proces er altså livsvigtig, fordi den er grund i, at vores celler, væv og muskler bliver iltet og får næringsstoffer. Det store kredsløb har formålet at føre iltet ud til alle celler i kroppen og tilbage til hjertet. Det starter også i hjertet, men som nævnt tidligere foregår dette i venstre side af hjertet. Det iltede blod pumpes ud af den store aorta, der sidder lige under hjertet, foran ryggraden, og går hele vejen ned til bækkenet. I denne åre er der mange forgreninger, der fører ud til organer og arme med mere. Ved bækkenet fusionerer aorta med de 2 store arterier, der føres ud i benene. Fra arterier bliver de mindre til arterioler og igen til kapillærer for at få blodet ud til det mindste væv i kroppen. Når ilten er afgivet, føres blodet ud i venerne, der går mod hjertet for at starte processen igen.